Hej og velkommen til den 15. video i vores serie omkring WordPress her på nemprogrammering.dk. I den her video der vil jeg kigge lidt på brugeradministration i WordPress. Hvordan du kan oprette brugere, og hvordan du kan slette brugere. Og jeg vil også kigge lidt på, hvordan du kan lave et gæstebloggersystem på din WordPress hjemmeside. Altså et sted, hvor andre brugere kan logge ind og skrive indhold på dine sider. Altså lave indlæg og lave artikler. Vi bruger selv sådan et system på nemprogrammering.dk, hvor man også kan gå ind og oprette sig som gæsteblogger, og så kan man begynde at skrive indlæg på nemprogrammering.dk. Det er egentlig en ret smart feature, fordi det kunne fx være, at du havde en hjemmeside omkring, lad os sige, knallerter. Og du går rigtig meget op i knallerter, men du ved også, at der er rigtig mange brugere på det site, som også går rigtig meget op i knallerter, og som ved en hel masse om det. Derfor så kunne det være godt for dig at få de her brugere til at begynde at skrive indlæg og artikler på din hjemmeside omkring knallerter. Fordi det vil jo bare generere ekstra indhold på din hjemmeside. Det første jeg vil gøre, det er at gå ned her i brugere selvfølgelig, og vælge alle brugere. Her får vi så en liste over de brugere, som er oprettet på sitet. Som I kan se, så har jeg kun én bruger, det er mig, det er adminbrugeren, og jeg har rollen administrator. Jeg har lavet 82 indlæg. Nu kan jeg så godt tænke mig at tilføje en ny bruger, fordi jeg vil gerne have, at John, min bedste ven John, han skal kunne komme ind og lave nogle nye indlæg omkring knallerter for eksempel. Så jeg går op her og tilføjer ny. Jeg skriver så her, John, det er hans brugernavn. Så giver vi ham en e-mail, det bliver bare john@gmail.com. Fornavnet hedder så John, efternavn Jensen. John har ikke nogen hjemmeside. Og Johns kode, det skal være ret nemt. 1234. 1234. Men det heroppe, det er altså hans brugernavn. Og hernede skriver hans rigtige navn. Det vil sige, det er det heroppe, han skal logge ind med. Og selvfølgelig også med koden hernede. Så kan du så vælge, om du skal sende adgangskoden til den her bruger. Det kan være, at John faktisk ikke ved, at han skal være blogger inde på din WordPress-side. Så derfor så kan du vælge at sende den her adgangskode og så videre til ham. Det der er interessant, når du opretter brugere, det er deres rolle hernede. Der kan I se, at der kan man vælge mellem abonnent, administrator, redaktør, forfatter og bidragsyder. Jeg prøver lige at hoppe herop. Så kan vi se, så har vi rollerne her. Superadmin, det var den der hedder admin. Det er det som du er. Det vil sige, at du har adgang til alle features i WordPress. Altså, så du kan rette ind bagved, du kan rette blogindlæg, du kan ændre i layoutet, du kan rette kildekoden, du kan det hele. En administrator, han har også adgang til administratorpanelet. Men du er altså som standard superadmin. En editor, han kan hvad hedder det, lægge nye indlæg op, han kan lægge nye artikler op, og han kan også rette i andres indlæg og artikler. En author, han kan lægge nye indlæg op og artikler, og han kan også rette i hans egen artikler. Han kan altså ikke rette i andres artikler og indlæg. En contributor, som er det, som hedder bidragsyder på dansk, han kan skrive artikler, men han kan altså ikke, han kan ikke publish dem. Altså han kan ikke sige, at nu skal de ligge på siden. Der skal du ind som administrator godkende artiklerne, inden de kommer på siden. Og så har vi sådan en subscriber her, som kun kan sådan set håndtere eller rette i hans egen profil. Det kunne være, at der var noget indhold, som kun subscribers skulle kunne se. Altså man skal have en anden form for bruger inde på hjemmesiden. Og så, ja, så kan du give dem den her rolle. Så når de logger ind, så kan de se indholdet. Men det jeg faktisk vil fokusere på i den her video, det er den her contributor eller bidragsyder. Fordi jeg vil gerne have, at John han skal kunne skrive indlæg, men jeg vil ikke have, at lige snart John han trykker udgive, så kommer det ud på hjemmesiden, for det kunne jo være, at John han skrev noget der ikke var korrekt. Så derfor vil jeg gerne have lov til at kigge hans artikler igennem, inden at de bliver udgivet. Så jeg hopper herop igen, og så vælger jeg bidragsyder til John. Og så trykker jeg tilføj en ny bruger. Som I kan se her, så ligger John nu under mig, det er mig der er admin, og så ligger John her. Og han er bidragsyder. Lad os prøve at gå ind og se, hvordan det ser ud, når John han er logget ind. Når John han er logget ind, så ser det sådan her ud. Som du kan se, så har han på ingen måde de samme rettigheder og de samme menuer herude, som du har. Han har indlæg,
han har kommentar, det vil sige, at han går ind og ret i de kommentarer, som bliver skrevet til hans egen indlæg. Så har han hans profil, hvor han kan ændre nogle ting i hans profil, det kunne være hans e-mailadresse, og så har han værktøjer. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, ja, der er faktisk ikke så meget herinde, han kan gøre. Men lad os sige, at John han gerne vil lave et indlæg, så han går ind her, indlæg, og så trykker han tilføj nyt. Han kan se alle de andre indlæg, men han kan ikke rette i dem. Så skriver han her, indlæg, vi kalder den test i stedet for, test 2, indlæg, og så skriver jeg bare hernede, at John, jeg tror faktisk, den automatisk skriver, hvem den er lavet af ude på forsiden, men nu skriver vi lige, at John, så vi kan se, at det er det indlæg, han har lavet. Og han giver den en kategori, og det er blog, og så siger den send til gennemkig, det vil sige, at administratoren, som jo er mig, jeg skal ind og godkende den, inden at den kommer ud på siden. Så det gør jeg. Send til gennemkig. Den er nu sendt til gennemkig, og jeg vil prøve at logge ind som admin igen, og så godkende den. Jeg er nu logget ind som admin igen, og hvis jeg går ind under indlæg, så kan jeg se, at nu ligger et indlæg her, som hedder test 2, og det afventer. Det er skrevet af John Jensen. Hvis jeg går ind i den, og trykker udgiv, og så er indlægget udgivet. Hvis jeg prøver at gå ud på forsiden af min hjemmeside, sådan der, og prøver at opdatere, så kan vi se, at nu er der altså blevet lavet et nyt indlæg, som hedder test 2, og der står indlæg af John. Nu prøver jeg at gå ind igen, ind i selve indlægget, og her står der, at indlægget var postet i blog af John Jensen. Så John har altså nu fået lov til at gå ind og lægge et indlæg op på min side. Det jeg så vil vise nu, det er hvordan at man kan lave sådan et automatisk system, hvor folk selv kan gå ind og oprette sig som bruger, og du så bagefter kan godkende dem som blogger. På den måde så behøver du ikke gøre det manuelt, og du kan fx have et område på siden, hvor der står opret dig som blogger, og der kan folk så gå ind og oprette sig, hvis det er det de har lyst til. Til det der skal jeg bruge et plugin, og det er et der hedder My Theme Login. Det er altså et plugin, som gør, at du kan få et område på siden, f.eks. hernede, hvor en bruger kan oprette sig, eller de kan logge sig ind. Jeg hopper tilbage ind i mit kontrolpanel, og går ned under plugins, og tilføjer nyt. Her der søger jeg på My Theme Login, og så trykker jeg installere nu på den første her, og så trykker jeg aktivere. Så hopper jeg ind under udseende og widgets, fordi der kommer nemlig widgets med til den her. Og den hedder My Theme, eller Theme My Login. Og den vil jeg gerne have, at den ligger ude i min sidebar ude foran, og den skal ligge nederst. Og her der vælger jeg så registrere. Så igen. Det vil sige som default, at standardhandlingen er, at man kan registrere sig derude. Man kan også vælge at trykke login, hvis det er det man vil. Så går jeg tilbage og opdaterer den her. Og i mellemtiden der har jeg logget ud. Og som I kan se, så står den nu registrer. Jeg vil gerne registrere mig på det her site, eller jeg kan vælge at logge ind. Jeg prøver lige at trykke login. Hvis jeg gerne vil logge ind, så kommer jeg hertil, og så kan jeg i stedet for taste min brugernavn og adgangskode ind. Det kunne eksempel være John, der gerne vil logge ind, og han trykker så login. Og han kommer så til den her side, som vi så før, hvor han kan begynde at lave indlæg. Men det vi jo egentlig var interesseret i, det var at oprette en ny bruger. Eller der skulle komme en anden en forbi, som også gerne vil være blogger. Lad os sige, at Brian han gerne vil være blogger. Brians e-mail den er også brian@gmail.com. Og så står der, at et kodeord blev mailet til ham. Problemet er så nu for mig, det er, at jeg jo ikke har den her mailadresse. Men jeg prøver at trykke registrere alligevel. Og så får vi det her billede. Det er altså fordi, at registrering af bruger ikke er tilladt, så jeg logger lige hurtigt ind som admin. Hopper ned i indstillinger, generelt, og så siger jeg, medlemskab, alle kan registrere sig, så jeg gennem ændringer, og så logger jeg lige ud igen, og hopper tilbage hertil, så prøver jeg lige at oprette Brian igen, sådan der, og registrer, registrering er færdig, tjek din e-mail, så nu skulle Brian altså gerne være registreret som bruger. Han er ikke bidragsyder endnu, så han kan faktisk ikke gå ind og gøre så meget, før at jeg har godkendt hans bruger, og før jeg har tildelt ham en rolle. Så jeg prøver lige at logge ind, og hopper ind under bruger,
Det var der. Og som I kan se, så har vi nu Brian liggende. Han har som standard abonnentsrolle, hvilket betyder, at han egentlig ikke kan gøre så meget, med mindre der var nogle artikler, som kun abonnenter kunne se. Så jeg går lige ind og redigerer i Brian, fordi jeg ved, at Brian han har skrevet til mig, at han rigtig gerne vil være blogger, og rigtig gerne vil bidrage med noget til siden. Så jeg går ned og siger, jamen du skal da være bidragsyder. Så nu kan Brian, når jeg engang har trykket igennem hernede, I kan se, at der er en masse forskellige oplysninger, man kan udfylde om ham, men det er ikke så interessant lige nu. Og så kan opdatere bruger. Nu kan Brian så logge ind og begynde at lave indlæg på siden. Vi kunne også give ham en anden rolle, men i det her tilfælde, der er det bidragsyder, som nok er det bedste, fordi de også gerne vil se Brians indlæg igennem, inden at de bliver offentliggjort. Det var faktisk, hvad jeg viste i den her video. Så nu kan I faktisk lave et system, hvor I kan tage gæsteblogger ind, og I kan oprette brugere, både manuelt ind i kontrolpanelet, men også sådan, at brugerne selv kan gå ind og registrere sig, hvis de gerne vil være blogger for eksempel. Jeg håber, I fik noget ud af det, og jeg vil sige tak for den her gang. Hej hej.